De fleste virksomhedsejere de tilgår at vækste deres virksomhed med bind for øjnene og ved at finde ud af alt selv for allerførste gang. Det er nemlig rigtig nemt som iværksætter at blive trukket i 100 forskellige retninger hver dag i jagten på det næste gennembrud. Det kunne være, at man spekulerer på, at man skulle starte en blog, om man skulle starte en podcast, måske et webinar, eller om man skulle bygge en ny hjemmeside, eller køre Facebook-annoncer bare for at få nye kunder. Hos TK Media der brænder vi for at vækste virksomheder, og vi tilgår hver eneste, som om det var vores egen. Vi har brugt 8 år på at generere trafik og splitteste hver eneste type videoindhold i over 100 forskellige brancher. Så i stedet for at bruge tusindvis af annoncekroner og utallige timer på at finde ud af, hvad der virker, kan du implementere vores konverteringsdrevet videoindhold og blive inspireret af det, der allerede virker. Vi har teamet op med mange virksomheder gennem tiden, store som små, og vi har hjulpet hver eneste med at fortælle deres historie og løfte deres visuelle identitet. Så om du skal have produceret produktbilleder til din webshop, større kampagnefilm eller virale annoncevideoer med høj konverteringsrate, kan du være sikker på, at dine forventninger bliver overgået. Vi er ikke det typiske mediebureau, som du kender det. Vi er en partner, som du lynhurtigt kan teame op med, uanset hvor langt du er på din vækstrejse. Lige meget om du lige er startet, eller om du skaber solide tal på bundlinjen. Chancerne er, at vi har en løsning til at hjælpe dig i mål meget hurtigere, end hvis du skulle gøre det selv. Vores mål er nemlig at slå øjnene op for dem, som tror, det er en uoverskuelig proces at få lavet video- og billedindhold. Vi vil ændre måden, hvordan virksomheder vokser, fordi vi tror på, at der ikke findes et bedre virkemiddel til at drive, påvirke og skabe mærkbar forandring end gennem video.